må vi vågne, nu må vi tænke, nu vil vi snart se det klart lige nu skal vi skabe et bedre klima, og vi skal starte her og nu. Jeg er her, fordi at vi skal simpelthen vågne op og sørge for at forbruge meget mindre. Vi forbruger alt for meget. De der store typer, det er derfor, jeg har oplevet, fordi alle de der... Jeg hedder Maria, og jeg er medlem af Bedsteforældrenes Klimaaktion. Og jeg er her i dag, fordi jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi gør noget i forhold til klimaet på kloden. Klimavenlige klimahapser. Men politikerne er lidt bange for. Jamen i dag foregår der det, at det er Overshoot Day, som det hedder. Og det betyder jo, at i dag er der, hvis alle brugte lige så meget, som vi danskere gør, så havde vi forbrugt alt det, vi skulle forbruge i dag. Den her gang fandt jeg et sted, hvor man kan gå ind og se, hvor mange kloder man selv bruger. Så her snakker vi om, at danskerne bruger 4,5 klode. Jeg tænker, okay, når vi så går rundt og snakker med folk, tænker de, nej, men jeg gør nogenlunde, hvad jeg skal. Så mund ikke, det gør jeg ikke. Det må være nogle andre. Og så er det lidt sjovt at gå ind på det der link, som jeg har sat på den seddel, vi deler ud i dag, hvor man kan gå ind og se, hvor mange kloder bruger jeg. Og er selvfølgelig på grund af dagen i dag, som er Danmarks overskudsdag. Vi står her i dag, fordi det er overforbrugsdag. Det vil sige, det er der, vi passerer det punkt, hvor vi har brugt vores andel af jordens ressourcer. Nu må vi vågne, nu må vi tænke, nu vil vi snart se det klart lige nu skal vi skabe